Så Hans har fået den udfordring, at han skal ligge i denne kuffert, mens der bliver hoppet med ham i den. Og det vil vi så gøre nu. Så forrest. Og så kæft, det kommer til at grine af nu. Ja, for satan. Kan du lige vinke ud, Hanse? Hvad? Kan du vinke ud? Ja, det er godt. Så ind med hånden igen. Fuck no homofest. Vi lader den lige stå lidt åben, så han kan trække vejret derinde. Ja, er I klar? Ja, vi skal. Så nu hopper vi. Så må vi have lov at se, hvordan det går med ham. Gjorde det ondt? Op fra den. Så han kom lige i gang. Sådan er Sanse. Ja.